world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Alle sammen. I dag, skal vi til København. Det bliver en lang køretur. Au, jeg har gjort det lidt med min skulder, så jeg er ondt. Jeg ved ikke lige hvad. Så jeg kan ikke have den op i lang tid, eller jeg kan heller ikke række den så højt op. Men det går, Jeg har min anden arm. Så vi skal til København, fordi at vi skal i aftenshow på DR1, så hvis I vil se det, så I kan også gå ind på DR og tjek. Det er torsdag, altså i dag, den jeg ved ikke, hvad det er for et dato. Ja, to sekunder, tjekker lidt. Det er den 26.1. af 23. Så ja, vi skal i aftenshow. Det har vi været i en 2 uger nu. 3 uger? Jeg ved det ikke. Så vi skal til København. Så ja, I kommer til at følge mig hele vejen, hvad vi laver. Jeg ved ikke, om jeg filmer ind i studiet. Det er jeg ikke særlig sikker på, at jeg gør. Men ja, jeg er pænt sikker på, at jeg ikke gør. Så I skal nok få lov til at se bygningen. Så ja. Altså, vi ved, hvem der er der. En eller anden hjerneforsker er der. Og Lince Kessler er der også. Og så nogle andre. Jeg har ikke lige ved, hvad der er. Men ja. Så det bliver sjovt. Det håber jeg. Så jeg har pakket. Okay, jeg har pakket en taske og min lille taske, hvor jeg skal have mine ting med. Min telefon er det. Og her har jeg andre vigtige ting i, som min computer og sådan noget. Og ørering og min halskæde. Ja, jeg har de her, men jeg fik også nogle andre til jul, som jeg har taget med. Så ja. Men jeg håber, I vil følge mig hele vejen, og jeg håber, at I godt kan lide den her video. Så vi ses på rejsen til København. Der kom en stor, hvad hedder det? Stort kris. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Sejlene. Og nu ved vi, hvor det er henne.
Nå, har du betalt? Jeg sejlede hen imod båden. Vi ved ikke, hvor det er henne. Eller på... Broen! Ja. Broen! Hvor er solen? Hvad er den? Men solen er midt i det hele. Så... Så er det. På Sjælland. Jeg glemte det. Du må ikke sige. Du må ikke sige Sverige, fordi så plejer jeg at gøre. Så nogle gange siger Sverige, når vi er i Danmark. Nej, den skriver god tur. Tak. Det er dem, der kommer til at betale, så det er fandme, det er det. Oh my god. Hvad er det for en færge? Det er en gammel DSB. Det er på 24 millioner dollars. Der kan man godt smide... Der er heller ikke nogen skuffer for noget som helst. Du kan få mig til at synes, hvad som helst for det beløb. Nå, der er jeg langt fra. Jeg er meget, meget tæt. Er det Woody? Selvfølgelig er du det. Jeg kan sgu ikke købe. Det er ringskridt. Nej, men... Det er Deutschland. Så lad mig lige teste dem. Så lad os prøve at kigge lidt til Justin Bieber. Det kan da godt være, at han har haft det. Jo, det er fint. Efter ham. Men han kan sådan set fint trække sig tilbage. Sleepy bird. Du får bare dine venner til at løbe. Det ligger jo bare og pumper dig ud af. Ja. Han har solgt sine musikrettigheder for svimlende 1,5 milliarder. Ja, fordi jeg har set ham optaget. Det var ikke noget særligt. Jeg tror faktisk godt, at jeg kunne blive forbedret. Jeg tænkte, at jeg ville lige gå ind i hotellet. Det kan jeg også godt lide. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I loved everything. Nu har vi fået vores mad. Jeg har bestilt uden ost. Men jeg kan ikke lide bøf, så det har min far for mig. Mm. Og så har jeg fået og min søster har fået det. Nej. Er der ost i din løn? Ja. Der er ikke. Det var ikke sådan noget. Det var et O. Det var et O for ost. Nå. Oh. Ah. Så er der Pepsi Max. Just let me eat my weight in glee. I
Ja. Ja, det står der. Tivoli Smillehal. Ja. Bakkald. Oh my god. Så I vil heller ikke gøre det for at skynde jer. Skynde jer. Altså. Så er det opad. Det er ansat. Skal vi højere op? Oh wow! En eller anden, der gider tænde lyset. Det var sgu forkert. Hvad er klokken nu? Nice, Lea. Vi skal sove her da. Hvordan fanden ruller man det her op? Sådan. Og da. Wow. Altså, måske lidt. Se. Du kan lave te og kaffe og. Okay, jeg tror kun. Jo, du kan sikkert det. Og room service. Okay, det er så sådan helt. Og der skal Maja Lea sove. Der skal. Ja, jeg filmer heller ikke nu. Og ja. Det er heller ikke meningen, man tænker. Nå, jeg glemte, at hvis mine bukser ligger der vist. Der er der lige på grund. Der er ikke det. Aner ikke. Åh, lad var der ikke stikkontakt? Jeg har ikke nogen spejl herinde, Maja. Men der er ikke, så jeg må bruge min telefon. Hvad var det? Bare far. Ej, kunne det ikke have noget til mig?
Prøv at se, hvor pænt glas de har. Det var derhen, hvor jeg pegede mig. Åh, oh, okay. Jeg kan også sejle det. Eller, det var meget hyggeligt. Ja. Det er sådan meget. Ej, kan jeg ikke se det? Jo, det ser ellers mega pænt ud. Lige for det. Åh, det er koldt. Åh, det er kigger det. Det er bare, at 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 det er bare, der er ikke noget for dig, der er noget for dig. Det kan vi. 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 Jeg skal også få en. Nu kom ind. Ind nu. Kom nu. Okay, på døren står der kun, der må være fem mennesker herinde. Seks. Ja, på døren står... Are we stuck in an elevator now? Det håber jeg. Den mig ikke, vi er. Jeg gider ikke være stuck i en elevator. Kom nu. I'll go out. Open the doors. I'll go out. Hallo? Åbn lige døren, mor. Ej, hallo? Nu er det fandme ud. Jeg skal fandme ikke have låst ind i en elevator. Fint, præcis. Nej, hallo, Lea. Du skal sgu da tage en elevator selv for helvede. Jo, jeg ved, hvor vi skal hen. Mor, klikker på knappen. Okay, den kører nu, ikke? Lea. Ja. Jubi. Altså, prøv lige at se mit ansigt, ikke? Og du, vi kan ikke komme ind, for far han kommer, eller mor. Ej, okay. Det var godt nok ikke gennemtænkt, det her. Skal vi stå ude på en gang? Hvorfor, ja. Hvorfor hænger det skævt? Kan den... Åh, den er faldet ned. Okay. Ja, den kan du gerne på. Er den ikke snart op? Jo, vi er der nemlig. Jeg kan ikke lide elevator. Kom nu. Oh my god, se. Ej, så er det ikke engang en god udsigt, mand. Hallo? Du kan ikke gå fra mig. Okay. Nu kommer mor lige om lidt. Døden. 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 Og så forsvandt hun. Hallo Lea, jeg tror, jeg kan høre dem. Ej, jeg har hold lige den her. Okay, det kan du ikke. Fedt nok. Du skal ikke filme med mig nu, da. Du er stille nu. Det er vores værelse. I'm pretty sure that's your room. Der er fitness. Overvej den her gang, ikke? Slukket lyset. Overvej den her gang. Hey, do you want to go outside in the middle of the night? I got you. Come on. No shit, Joe. Quiet. Ser du ikke, at jeg er så dum? Det er fint, jeg godt. Giv mig. Slap af, jo. Jeg troede, han havde en person i telefonen. Ja, yeah. Men først skal jeg lige låse. Hvordan jeg gør det, det ved jeg ikke. Hvordan? Åh, oh, okay. Sådan. Det, I kan kigge ud og holde. Okay, det blev så virkelig dårligt, men altså. Muhahaha. Så
Se, det er min. Min. Det er min søsters. Det er ost og skinke sandwich. Lad os åbne den. Fjernbetjeningen var den her, det var den. Halvdelen af det her brød, ikke? Det måtte jeg smage, ikke? Ja, slap lige af, mand. Ej, der er ikke Netflix. Nå. Nå, skal han vej? Men, jo. Nej, men jeg vil gerne have ja. Nå. Vi ses så godt. Hvor er hjælp? Oh. Fuck, hvor er røven i ansigtet på mig? Hvordan gik der væk? Der stod det hende faktisk. Der stod lige bag mig. Hej hej. Ja. Yeah. Okay. Hva? Så er det blevet lidt mørkere. Jeg vil godt have det her instant. Prøv at se, hvor flot det er. Så skal vi bare have noget vand. Man tager det, den er sur og fint. Det er kunne lige tage. Altså, jeg havde på en måde håbet lidt, at man kunne se Tivoli herfra, for jeg gad virkelig godt se det, når det var mørkt, og der var lys. Men det, ja, det er nok derovre et eller andet sted. Eller derovre et eller andet sted. Men der er fitness. Så ja. Men nu ruller vi for. Det der billede, ikke? Det skræmmer mig. Jeg føler, der er et eller andet bag billedet. Max, det vil lige godt. Jeg kommer Max, du vil lige for det, Grøn. Så allesammen, så er det sengetid. Vi ses i morgen igen til en dejlig ny dag.